så gør den kluder mor. Hvor var du? Okay. Der satte du lige farten op, Thomsen, der. Der satte du lige farten op. Kristoffer, du skal køre meget mere på tværs. Siger du, og retter skiene lige ned. Helt lige. Nej. Det er meget bedre. Og jo højere man kommer, jo færre mennesker er der faktisk, og der er faktisk mere plads deroppe. Hernede er der helt totalt crowded. Jo. Ej, det er også en utrolig stejl bakke hernede. Så Sladberg i forsvarsstilling. Det er også godt, du er så stærk og smidig.